Du lytter til P1. Hej alle sammen. Jeg sidder her med nogle af dem, som der var med i sagen om Mogens' drab. Og en af dem, jeg sidder her sammen med lige nu, det er politibetjenten Adde. Hvad hedder du? Jamen, halløj. Mit navn er Jens. Hej Jens. Og der, hvor er du politibetjent fra? Er du fra Nykøbing? Fra Sjælland? Hvor? Ja, Sydsjælland. Sjælland. Godt. Og har du selv børn? Ja, jeg er far til 5 børn. Tillykke. Og der det skete, hvem kontaktede dig så? Jamen, da det skete, så kontaktede moren til Hugo mig. Okay. Kan du huske, hvordan hun lød? Lød hun skræmt? Lød hun bange? Lød hun spændt? Hun lød som om, at hun var bange og en smule skræmt og forvirret. Kan jeg også godt forstå. Hvad tid kom du cirka frem til gerningsstedet? Det var cirka klokken 5, jeg kom til gerningsstedet. Ja, det er jo lidt sent. Hvad så du på gerningsstedet? Jeg så Mogens døde krop og blod over det hele. Og man kunne se kniven, der var blod på. Jeg gætter vel på, at den kniv, det var den Hugo havde brugt, korrekt? Ja, han havde brugt en køkkenkniv. Hold da op. Var det en stor eller lille, eller? Det var helt normal køkkenkniv. Det var lidt stor. Hvad tænker du så om gerningsstedet, da du så på det? Var det sådan, ja? Det var forfærdeligt, der var blod over væggene, der var på gulvet. Jeg tror, at han prøvede at se, om han kunne rengøre stedet, men han så det, han kunne ikke gøre noget. Okay. Og hvad siger Hugo så til dig, da du tager ham til afhøring på politistationen? Han sagde, han simpelthen ikke kunne tage det. Han kunne ikke tage al den voldtægt. Så Hugo var faktisk blevet misbrugt og voldtægt? Ja, det siger han. Var det så en af grundene til, at han dræbte Mogens? Det må det vel være. Det hænger sådan lidt sammen. Ja. Hvad er din hypotese om begivenhedsforløbet? Det er jo... det hænger lidt sammen, fordi at det er jo sådan som en revolution. Han gider det ikke længere, så han gør noget om det. Tusind tak, fordi at jeg måtte snakke med dig i dag. Og nu hopper vi så over til Hugos mor. Den næste, jeg sidder med lige nu, det er simpelthen Hugos psykolog. Og hej Hugos psykolog. Hvad er det, du hedder? Jeg hedder Peter. Hej Peter. Har du selv nogle børn? Og hvis ja, hvor mange har du så? Ja, jeg har et barn, og han er 5 år gammel. Okay, tillykke. Hvor bor I henne sådan cirka? Vi bor op imod den sydlige del af Danmark. Nej, det er ned. Okay, så du er kommet langvejs fra. Hvem kontaktede dig så? Hugos mor kontaktede mig. Okay. Hvad tid var det cirka, hun kontaktede dig? Jeg tror cirka, det var ved... Ja, omkring det ved 80'erne, hun kontaktede mig. Og hvordan vurderer du så Hugos mentale tilstand? Hugos mentale tilstand har jo aldrig været på det sådan helt bedste jo. Men altså, man kan jo godt se, at den er gået ned og bakke det stykke tid jo. Ja, det er den i hvert fald, når han har valgt at dræbe sin stedfar. Men nu har vi jo så også lige snakket med politimanden Jens, og han har så også fortalt, at Mogens har lavet overgreb og misbrugt Hugo, så der var måske en lille grund. Den næste, jeg skal interviewe, det er simpelthen Hugos mor, og hun sidder lige her ved siden af mig. Hej Hugos mor, hvad hedder du? Mette Spure. Hej Mette Spure. Hvor kommer du fra i landet, sådan cirka? Jeg bor på Lolland, hjemme ved Sundtoften. Nå, perfekt, fordi det er jo faktisk lige her, vi er lige nu. Vi er i Sundtoften, så du er ikke engang gået så langt, vel? Er du i bil, eller er du gået? Nej, men jeg er i bil. Tillykke. Kan du sige, hvorhen du arbejder? Jeg arbejder på plejehjem. Okay. Kan du huske, hvad plejehjemmet hedder? Oasen. Okay. Og har du allerede flere børn end Hugo, eller? Nej, Hugo var min eneste. Okay. Og hvem kontaktede dig så, da det her skete? Det var politiet. Okay. Hvad tid kom du cirka hjem til huset? Ved 18-tiden, der kom jeg hjem fra arbejde.
Okay, og det var jo så fra plejehjem Oasen. Hvad så du, da du kom hjem til gerningsstedet? Jamen, jeg så Hugo, der var rigtig ked over, hvad der var sket. Altså, at Hugo havde dræbt Mogens. Hvad tænker du om det, du så, da du kom hjem? Jeg tænker, at det var fuldstændig forfærdeligt, hvad der var sket. Det kan jeg godt forstå. At se sin kæreste ikke død på gulvet, det må være forfærdeligt. Hvad sagde Hugo til dig, da du kom hjem? Har du hørt om, hvad der skete med Mogens? Okay. Og hvad vidste du så om Mogens overgreb på Hugo? Det vidste jeg ikke noget om. Så du har aldrig fået noget at vide af Hugo? Aldrig. Okay. Det ja. Nå, jamen tusind tak, fordi jeg var interviewet dig. Og tak, fordi I alle sammen har hørt med. Jeg har tænkt mig at dykke dybere ned i Hugos sag. Men nu skal vi simpelthen høre noget Tweaker. I might swerve in that corner, whoa, whoa. It's short on tight cause I'm tweaking it, bitch, start letting shit go. And I heard that she wanna show, whoa. Me who she be, I'm kinda fucking with it, show me some more. Bitch, we tatted at the toe, could give a fuck story, whoa. You wanna tweak it up on me, I'm tryna show that shit go. Like the money in my pockets blow, whoa. They having combos about me, these pussy bitches don't know.